Hvad så sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video. I dag har jeg fået en masse spændende ting at sige, fordi at SteelSeries har i dag lanceret 5 nye mus. And as always, antisimter.dk. Hop ind og køb en musemod i samarbejde med SteelSeries. Vi har lavet sådan en antisimter musemod her. Den udkom omkring jul, tror jeg. Den er nice, den er god, jeg bruger den selv. Sammen med min SteelSeries RX 3 Wireless, som er en mus, jeg er blevet rigtig glad for. Det her, det er vist sådan en Ghost Edition. Har den også normalt i sort, men det er en 2022 model. Og den fungerer bare som den skal. Jeg har været rigtig glad for den, jeg brugte den lige siden den blev sponsoreret af SteelSeries. Og jeg var også rigtig glad for den mus her. Fordi inden jeg skulle sponsoreret af SteelSeries, der havde de nemlig ikke den mus her. Jeg var sådan, at der var sådan de der lidt høje rival mus, der var ikke så vild med dem. I sagde til mig, den er den udkom, og jeg er dem, der er forelsket i. Og RX 3, eller bare RX serien generelt, det er jo ligesom det her med de her huller, gitter ting i. Men det her med det her gitter i, der gør, at den selvfølgelig bliver en smule lettere, men også fordi den ligesom er lavet af lidt lettere plastik. De har simpelthen været ude, og så sagt, ved du hvad, vi har vores MMO mus, vi har vores klassiske rival mus. Dem laver vi lige en RX version af. Jeg retter mig selv, jeg har fået 5 mus, der er ikke kommet 5 nye mus. Undrer mig næsten om de selv har noget forkert her engang, fordi jeg kan se her, så har jeg fået to. Nogle af dem har fået 2 hver. Der er 3 nye mus her. RX 5, og så er der en RX 5 kablet version. Der er 2 RX 5'er, en wireless og så en normal kablet version, som nok er lidt billigere. Priserne på de her mus her, dem har jeg ikke fået endnu, men når jeg redigerer en video her, så vil jeg ligesom have prisen. Og der er op til 150 timers batterilevetid på den her RX 9 her. RX 3'eren er jo ligesom, kan man sige, det er lidt ligesom Rival-serien med, at desto højere tal det er, desto større og vildere er musen. Jeg kan godt lide en meget lille mus, fordi jeg har sådan en meget lille claw grip, så derfor er RX 3'eren perfekt til mig. Den her for eksempel, den vil være fin, hvis jeg nu sad og spillede sådan nogle spil, hvor man skulle have mange knapper på siden af musen. Der er på den her, der er 12 individuelle knapper, som man kan selvfølgelig programmere i deres software. Jeg kan faktisk sige, at jeg er rimelig positiv over for deres RX-serie her engang, fordi den er meget, den er cool, fordi at det er de gamle Rival mus, de så har lavet til sådan lidt mere lightweight samt med opdateret hardware. For eksempel den wireless transmitter og en power saving software. De her to her, den pakker vi lige væk. Det kan være, vi skal lave en giveaway. Sig til, hvis I godt kunne tænke jer at vinde en af de nye mus her. Skriv ned i kommentarfeltet. Det jeg synes der er det interessante, det er jo de her wireless version her, fordi dem synes jeg bare er nice, fordi wireless det er bare fremtiden. Ikke alt det der med kabel. Der er nogen der sidder og siger der er delay på. Det er der ikke. Tværtimod, der er wireless forbindelse nogle gange hurtigere end kabel, fordi kabel det er jo stadig sådan et gammelt stykke kobber der sidder inde i. Hvorimod det her, det er hurtigt og det er wireless. Det kører på den samme 2,4 GHz forbindelse som ens wifi også nogle gange kan sætte ud. Det er lige så hurtigt som hvis man sidder og gamer på wifi. Men nu sidder du så lige sådan her væk fra den her transmitter, som der gerne skulle sendes til, så det går rigtig hurtigt. Wifi er også utroligt lidt, hvor meget vejer den her. Prøv lige tjek det der. Designet i Danmark. Vigtigt. 74 gram. Jeg er ret sikker på, at den vejer under de 70. Men det er jo også en større mus med lidt ekstra på siden og sådan noget der. Knappemæssigt så er det jo lidt eller det samme. Der er lige en ekstra en her på siden, som man så... Jeg ved ikke, hvad for en slags mus det er. Det er jo nok lidt mere sådan... Der står ultralight multi-genre. Jeg vil sige, det her det er meget en FPS-mus til det grip, jeg nu godt kan lide. Men I kan se her, der er jo sådan... Der er en højdeforskel, som er sådan rimelig... Jeg ved ikke lige, hvor tydeligt den er. Men den er lige en tak højere. Den er sådan lidt mere bagbetidet. Sådan, den går lidt mere opad. Så jeg vil sige, du ved sådan... Her, der flyder hånden med ud, hvorimod den her, du ved, det er ligesom det her claw grip, man ligesom kører. Så det minder jo lidt om sådan en slags Razer Death, eller en Logitech G502, tror det hedder. Ikke lige så meget styr på alle de der muse der. Den her, den minder meget om en G Pro, hvilket, jeg vil sige, den er langt mere value, fordi hvis jeg også bruger min rabatkode, altså reclame, jackstyle, inde på steelsys.com, så får jeg også 12% rabat, og så vil alle de her muse automatisk billigere. Så de har de lige blevet lanceret i dag kl. 5, og dem kan jeg allerede få rabat på. Jeg ved ikke så meget, jeg tænker ikke, jeg vil pakke den kablet version ud, for den synes jeg ikke er så spændende igen. Den er selvfølgelig lidt lettere, den her, så hvis det skal blive endnu mere let, jamen, så den kablet version, den vejer 66 gram, hvorimod at den wireless, den vejer lige, kan jeg sige, 8 gram mere. Der er op til 180 timer i den her. Det er der altså ikke i den her. Der er sådan op til 80-90, tror jeg. Så den har altså rimelig meget mere juice, den her. Den er ekstremt stedet. Så har vi så MMO MOBA-musen her. Den er jo fuldstændig en helt anden liga. Altså, det er jo sådan... Den er ikke så meget lavet til FPS-spil, vil jeg sige. Den er normalt lavet til, du ved, hvis man skal virkelig sidde og... Du skal ikke bruge din mus så meget. Den skal måske bare ligge godt i hånden, og så skal du så bare have nogle gode function keys på siden af den. Og lur mig, om de ikke kommer i en hvid version senere på året. Her har vi den her. Den minder faktisk meget om, måske så. Det skulle lige før, jeg vil sige, den minder om den her RX3 eller RX5'eren her. I forhold til... De er faktisk meget ens, vil jeg sige, i pasform. Nu er mus jo en rimelig sådan, personlig præferencesag. Det er også derfor, jeg vil ikke kunne bruge de mus her frem for RX3'eren, fordi igen, der er mange forskellige mus, og det handler ikke om, hvad for en, der er bedst. Fordi alle de her mus her, vil jeg sige, de er lige gode. Sensormæssigt er de ens. Det handler bare om, at hvad for en synes du, der ligger bedst i hånden. Den her, den er måske lidt overkill. Hvis du ikke skal bruge de her keys her på siden, så er det, jeg tror faktisk, de har meget samme pasform. Jeg har lyst til at sige, at den er højere, den her, men jeg tror bare, det er konstruktionen, der ser lidt højere ud. Og den er højere. Det er den. Og den er måske sådan lidt mere ergonomisk at bruge den her, fordi at hånden den ligger lidt bedre, vil jeg sige, men den er ikke så god til at spraye med. Jeg har været rigtig glad for de her claw grip mus her, som er ekstremt for eksempel, fordi der kan du bare spraye igennem med, hvis du har en triggerfinger. Det kan du ikke så nemt på dem her, fordi hvis du ikke har så høj en hånd, jamen så skal du sådan
sådan bruge hele en flad finger frem for en klik claw grip finger. Men ja, flere mus til RX3 lineuppet, eller ikke RX3, flere mus til SteelSeries lineuppet af RX mus. Mega fedt, det var bare på tide. Lightweight mus, det er, hvad jeg siger lidt, jeg vil ikke sige fremtid, men det er jo ligesom den trend, der er lige nu. Og jeg har været virkelig glad for min RX3, fordi det minder lidt om sådan en Rival 300, 110 tror jeg det er. Jeg kan ikke lige helt huske modelnavnet, men det minder lidt om sådan en bare i wireless version, som så var ikke vejer en skid. Før der havde de nemlig kun sådan en Rival 600, tror den hed, var sådan en, det var sådan en tung mus her, med sådan nogle rigtig store AA-batterier i. Og det er ikke så optimalt. Nu har de puttet sådan nogle små lithium-batterier i, som ikke vejer så meget, og så kan den så hurtigt charges med det medfølgende USB-C-kabel dernede. Og igen, jeg tror også, der er nogen af jer, der tænker sådan, jamen kan man ikke til at gå i stykker, når der er huller i, og man kan se ind i teknikken, og hvis du nu spiller en cola ned i den. Lad være med at spille en cola ned i jeres mus. Det er rigtig dumt. Men umiddelbart, så burde den ikke gå i stykker af det. Der er ikke så meget elektronik ind i en mus igen, som gør, at der kan kortslutte alt muligt. Selvfølgelig, hvis den bliver våd, sluk den, lad den ligge med sådan her, og så burde den egentlig gerne virke dagen efter igen. Den er nemlig IP54 rated, hvilket vil sige, at den er ikke vandtæt, men den er støvtæt. Så du ved, sådan snavs og fnuller, der kommer ind, det kan den godt overleve. I hvert fald, det var det for den video her. Musen er lige udkommet i dag kl. 15 på SteelSeries hjemmeside. I kan bestille dem nu. Hvis I har en, jeg vil sige, har I forvejen en mus, du ved, der er de her lidt højere nogen, som ikke er de her claw grip, men dem her, hvor de ligesom ligger og fylder hele hånden. Det er en god opgradering her, det her. Fordi at det er bare en højere version af RX3'en faktisk. Det er jo samme sensor det hele. Så det er cool. Godt refresh. Eller en god, sådan, en god mængde, kan man sige, en lidt større familie nu af mus. I stedet for det kun er den her claw grip her, som jeg har været rigtig glad for. Især til sådan noget som Warzone og CSGO og sådan noget. Den her, det må jeg sige, den går også til sådan CSGO og LOL og sådan noget der. Hvor den her, du ved, den er fuld. Det skal være vist, hvor hurtig knap er her, ellers vil jeg ikke gå med den her. Men jeg tror, den her, du ved, den kommer til at være det kan godt være en ny klassiker, den her, tror jeg. Fordi der er rigtig mange, der hellere vil have den her, hvor hele hånden ligger på, frem for det claw grip. Så ja, tak til SteelSeries for lige sådan musen over, så jeg lige kan snakke lidt om dem. Igen, jeg har ikke fået brugt musen endnu, men det er den samme sensor, som der sidder i min. Så de kommer til at være præcis lige så nøjagtige. Tak for at se med. Ses i næste video. Peace.